Hej, jeg vil her vise, hvordan jeg kontrollerer mine billeder. Nu skal jeg selvfølgelig ikke bestemme, hvordan folk vil lægge deres billeder op, og det er man jo da fuldstændig fri til at gøre, som man vil. Men hvis man nu lægger et billede op, og man synes det simpelthen er det bedste, man nogensinde har lavet, så ønsker man vel også, at det er fejlfrit. Og jeg har selvfølgelig lavet mange fejl i min tid. Jeg har faktisk ikke bestilt andet. Fortsat bestiller jeg ikke andet. Men jeg forsøger i hvert fald at kontrollere så vidt muligt, at der ikke er fejl. Vi har her Katrine, som jeg lige vil vende tilbage til. Fordi man kan ikke kontrollere det hele på et portræt. Men jeg har valgt det her billede. Jeg vil ikke sige, at det er det bedste, men det illustrerer egentlig udmærket det, jeg vil fortælle. Fordi når man kigger på billedet umiddelbart, så har man den her lodrette lygtepæl. Man har skiltet, som vi kan se ligger oppe i skæringspunktet her. Det gyldne snit næsten, ikke helt, men næsten. Der får folk til at fokusere på det. Og derfor lægger man måske ikke mærke til alt det andet. Men når jeg kontrollerer sådan et billede som det her, så bruger jeg simpelthen mine linjer. Og så går jeg ned og ser her, jamen det mest i øjenfald, det her, det er kalenderet. Og det er jo fuldstændig lige. Kom nu hen og så kigger på toget, jamen så kører det ned ad bakke. Det gør på godsvognen sådan set også. Kommer så ned til perronen hernede, og hvis vi ser på det hernede, ja, så kører det op ad bakke. Og ikke fordi, om det betyder noget eller ikke betyder noget, det er jo op til en selv, om man vil være det bekendt. Men for mig, så vil jeg i hvert fald forsøge at rette det yderligere op. Hvis vi ser lampen herude, lige den ude til venstre her, så er den jo i hvert fald også mere end almindelig skæv. Den næste det samme. Den her, det er helt galt. Og så kommer vi ud til den sidste herude, den står lige. Det er en ting, jeg altid gør, og forsøger på at få rettet mine billeder op, hvis det er det, jeg vil vise. Det er jo helt i orden, at man vælger og så siger, at det skal ikke være rettet op. Men det er så træls at lægge et billede op et eller andet sted, og det første, der bliver sagt, det er, flagstangen står skævt. Men det er ens eget valg. Vi går lige tilbage til Katrine her. Katrine, hun er fotograferet i sådan en test, vi lavede, hvor hun er blevet fotograferet her med en 200 mm linse, og så blev hun fotograferet med en 300 mm linse. Og så skulle vi se, hvad forskel der var i forhold til afstand. Oprindeligt så Katrine ikke sådan her ud, men det her, det er originalbilledet. Og det er jo en lidt anderledes baggrund. Jeg synes, hendes ansigtsudtryk var så godt, og at jeg ville prøve at se, om jeg ikke kunne fritlægge hende, og så dermed lave et portræt ud af det. Og det fik jeg også gjort, og som man kan læse andet sted, så gik det jo forbløffende godt ud på 500 med det billede, og alle synes om det, og synes det var rigtig, rigtig godt. Det synes jeg da stadigvæk også, det er for den sags skyld. Men det der problem, det er, at der er ingen, der ved, hvordan ens eller beskuernes brightness og kontrast, det står. Og skruer man op på lyset her, og nu er der nok ikke, der har så meget overdrevet, men man kan i hvert fald sagtens fornemme hernede, der er fritlægten ikke særlig god. Man kan se det her over ved øreringene, man kan se her i håret, man kan se hernede på rullekrav, svætter sådan, at nede ved fingrene, det bliver noget loddent. Heroppe i håret, der kommer lige pludselig en lysplet. Jeg ved godt, det er ekstremt, men som sagt, skærmene udvikler sig, og det der ikke kan ses i dag, det kan altså ses i morgen. Så det jeg gør, det er, at jeg tager mine curves, og det første jeg gør, det er at begynde at skrue ned for lyset, indtil det er helt sort, for ligesom at sikre mig, at der ikke er et eller andet hvidt, og det er det jo ikke, det er sort det hele. Det næste jeg gør, det er at skrue op for lyset, og så kan man jo lige pludselig begynde at se alle de fejl der er. Nu ved jeg godt, det her det er ekstremt, men det viser jo sådan set alligevel, at man har en meget dårlig fritlægning her og herude. Man har en hel masse løgn dernede. Man har, hvis man lige kan huske, hvordan det så ud her, omkring håret her, det er ikke særlig godt. Man har over omkring øreringen,
herovre. Man har helt ude ved kanten, og man har lyset heroppe. Det havde jo været rart, hvis man ligesom havde kontrolleret det, inden man lagde det op. Jeg kunne anbefale, at man ligesom kontrollerer sine ting, inden man lægger det op, fordi så undgår man den her slags ubehageligheder. Tak fordi I lyttede med.